Ja, mange tak for invitationen til at tale her. Og det jeg har fået at vide, at jeg også skal sørge for, at vække jer op, lød missionen på, da I har været til fest i går. Men jeg håber alligevel, at jeg trænger igennem her med det, som jeg vil fortælle om. Og mit ærende er at give et lidt bredere blik på medierne og kommunikation, end der måske ligger lige for. Det, jeg først og fremmest vil pege på i dag, eller her til morgen, er, at medierne ikke kun er nogle kommunikationsredskaber, nogle digitale teknologier, der flytter information. De er også nogle, som er med til at forandre vores kultur og samfund, og de måder, vi er sammen på, de måder, vi gør forskellige ting i kulturelle sammenhænge. Og til at kunne illustrere det, til at gøre det til et argument, ja, så vil jeg gøre brug af det her begreb medialisering. Og jeg vil med det samme medgå, at det ikke er verdens kønneste begreb. Det ligger ikke særlig godt i munden, og man kan måske også sige, at... Men jeg vil dog sige til det forsvar, at det er endnu værre på engelsk, hvor det hedder mediatization. Det er endnu grimmere, synes jeg selv. Men det er nu det begreb, der er. Kulturens medialisering kalder jeg foredraget her. Hvad forstår vi så ved medialisering? Ja, der forstår vi, og her starter jeg lidt akademisk med at definere det, ved en proces, hvor kultur og samfund ændres som følge af mediernes mellemkomst. Medierne kommer til at spille en mere fremtrædende rolle, og andre kultur- og samfundsinstitutioner bliver afhængige af medierne og de måder, de virker på, deres logik, om man vil. Ikke sådan at forstå, at der er sådan en bagvedliggende logik bag medierne, men de samlede virkemåder af æstetisk, teknologisk og social karakter, som jeg skal komme ind på, som præger medierne, de er med til at ændre vores praksiser i forskellige sammenhænge. Og der er så en dobbelthed i den her udvikling, som jeg skal prøve at uddybe. Fordi medierne er både nogen, der trænger ind i vores civile samfund, i vores hverdagspraksiser, i familien, på arbejdet, i undervisningen, på biblioteket, og bliver en helt naturlig del af det, at gøre de ting, vi nu gør der. De bliver så naturlige, at de næsten bliver usynlige for os. Men de trænger ind, kan man sige. Og samtidig er vi vidne til en proces, hvor medierne altså også vokser frem til at blive en mere selvstændig institution i samfundet. Jeg skal prøve at belyse det. Men det, der er den, kan man sige, den grundlæggende konsekvens af det her, det er, at i stigende grad bliver det sådan, at vores sociale interaktion, vores måder at være sammen på, bliver medieret, at vi har medierne imellem os i en vis forstand. Så både internt i de forskellige sammenhæng, vi er, og i det store samfund. Medierne er sådan nogle institutioner, der også er derude, som har selvstændigt gjort sig. Eksempelvis Danmarks Radio, en gammel kulturinstitution, som stadigvæk er en væsentlig spiller i at skabe et offentligt rum for os. Det er noget af det mest som siger, naturlige, vi forstår ved medier, at de er sådan nogle institutioner, der skaber offentligheder. Men de har i stigende grad også fået nogle andre medier, som også er derude og er med til at forme vores adgang til information, også er blevet spillere på det globale nyhedsmarked og netop har globaliseret kommunikation på forskellige måder, som for eksempel Google, der på mange måder er blevet sådan et universalt medie, der leverer nyheder, der hjælper os med vores søgninger, som hjælper os til at finde vej med videre. Så de er med til at strukturere vores måder at være sammen på som kollektiv. Og man kan sige, at medierne derude er blevet forvaltere af vores kollektive opmærksomhed. Men medierne er også herinde i vores livsverden, som en fuldstændig selvfølgelig del, som jeg var inde på. Og det er her, de er med til at forandre vores måder at være sammen på, vores kulturelle værdier med videre. Det er måske mest oplagt at se på, hvordan familien er blevet forandret gennem de sidste 100 år, som følge af mediernes mellemkomst. Noget af det karakteristiske er jo ikke mindst, da fjernsynet ankom, hvordan det medførte, at hele stuen blev møbleret om, og vores måder at tilbringe tid med hinanden på blev forandret.
Men vi kan også i stigende grad se, at i andre samfundsmæssige sammenhænge, undervisning eksempelvis, ja, der er medierne trængt ind som en fuldstændig naturlig del af det at gå i skole. Og at undervisning må forskellige måder tilpasse sig, gøre brug af, men altså også tilpasse sig de måder, som medierne virker på, og de ting, der følger med, når man har medierne med ind i klasselokalet. Og det skaber ofte en masse problemer, også en masse muligheder, men det skaber også problemer i og med, at man ved mediernes tilstedeværelse ikke kun flytter en informationsteknologi ind, men man flytter et helt sæt af kulturelle praksiser ind i det rum, som nu er undervisningen. Og så skal man finde ud af, hvordan man håndterer, at andre praksiser er blevet til stede i undervisningens rum. At vi kan gå på Facebook, at vi kan hente information, som læreren ikke ved noget om, og så videre. Så der sker nogle forandringer også inde i vores livsverden, som følge af mediernes tilstedeværelse. Man kan på mange måder sige, at medierne er blevet sådan en form for geriatrisk udstyr, som vi bruger til at få vores liv til at hænge sammen. Og hvis man tænker, at det er nok en overstatement, så vil jeg opfordre til et eksperiment, man kan gøre hjemme meget nemt ved middagsbordet i aften. Det er at gå hjem og melde ud og sige, at nu holder vi en uges pause for alle medier. Nu slukker vi for det hele, hiver tv-stikket ud, slukker for routeren, så der ikke er internet. Vi lægger aviser, bøger og alting på hylden. Også mobiltelefonerne skal væk. Og så mærker man, at stilheden sænker sig. Man kan også nøjes med kun at gøre det en dag. Og det vil nok være mere populært i de ungdommelige generationer, men jeg tror simpelthen også, at de voksne generationer meget hurtigt vil udvikle adfærdsforstyrrelser, hvis det er, at man ikke har tingene åbent det meste af tiden. Men gør på en måde, det er egentlig oprigtigt ment, gør forsøget et døgns tid, fordi det, man kan bruge den type forsøg til, er at synliggøre, hvad er det, man så ikke kan, og hvad er det, man så kan, når medierne er der og ikke er. Men når jeg tager det ind her i den her sammenhæng, er det for at påpege, at medierne er blevet en sådan integreret del af vores liv, og de forskellige praksiser, vi er i, at vi ikke kan forestille os, at de ikke er der. De bliver i hvert fald dysfunktionelle, hvis de ikke er. Nogle af de ting, der så er gode ved medierne, det er jo, at de gør det muligt for os at gøre nogle ting, som vi ikke kunne uden dem. Og det er jo derfor, vi ofte tager dem ind. Helt centralt, kan man sige, er det jo, at de udvider vores rækkevidde for at kommunikere og handle. Og ikke mindst med de medier, vi har fået de sidste 20 år, ja, så er der sket en globalisering af vores muligheder for at kunne kommunikere og handle. Vi har samtidig fået medier, som er meget mere interaktive, som gør det muligt for os at interagere med hinanden på helt andre måder, end de gamle massemedier kunne. Og endelig kan vi sige, at vi har fået en mobilitet i nye medier, som forandrer vores måder at tænke interaktion gennem medier på. Det forhold, at vi har fået mobile medier, gør jo, at kommunikationen ikke længere foregår fra sted til sted, men i langt højere grad fra person til person. Og egentlig er det i sociologisk forstand det vigtigste ved de mobile medier, kan man sige. Man kan måske sige, at mobiliteten i sig selv, ja, det må jo være det, der er interessant med mobile medier. Men faktisk er det snarere det, at vi med mobile medier får personligt gjort kommunikationen. Fordi nu kommunikerer jeg ikke længere fra en social enhed, familien, arbejdspladsen, med videre til en anden. Nej, jeg kommunikerer direkte fra Peter til Anne osv. Så det er selve personliggørelsen af kommunikationen, der fremmes som følge af den øgede mobilitet, der er i medierne. Men som jeg sagde, så er noget af det, jeg vil argumentere herfor, det er, at medier skaber forandringer. De ændrer vores kulturelle praksiser, vores måder at lege på, vores måder at tro på, for eksempel. De ændrer vores kulturinstitutioner, for eksempel museernes måde at virke på, bibliotekernes måde at virke på, og de ændrer også de kulturelle artefakter. Nu er jeg så ved at fokusere på bøger og litteratur, fordi at vi er i en biblioteksmæssig sammenhæng,
Jeg ved godt, at efterhånden laver biblioteket rigtig meget andet, end at fokusere på bøger og litteratur, men så tænkte jeg alligevel, at jeg ville tage fat i sådan en gammel kerneaktivitet her. Og når medierne kan udvirke de her forandringer, så er det jo fordi, at de råder, at de giver os adgang til nogle ressourcer til at kunne manipulere den måde, vi repræsenterer verden på. Til at skabe relationer til hinanden. Medier handler ikke kun om indhold, men handler også om at producere relationer. Og en lang række af de nye medier, vi har, de er egentlig først og fremmest kendetegnet ved, at de er nogen, der bruger til at skabe relationer til hinanden med. Så skal vi selv fylde indholdet på. Og endelig kan man sige, at det medier i stigende grad også bruges til, det er at handle med. De er ikke bare til at repræsentere og influere. Nej, det er nogen, vi bruger til at gøre ting med. At gå i banken med, at holde møder med hinanden, at beslutte ting med. Men for at gøre det lidt konkret, har jeg taget nogle eksempler med, inden jeg når frem til bøgerne og litteraturen, hvor jeg vil give nogle bare et glimt af, hvad jeg mener, når kulturelle praksiser forandres som følge af mediernes mellemkomst. Hvis vi ser på sådan noget som børns leg, ja, så kan vi se, at det har udviklet sig og forandret sig over tid af mange forskellige årsager, og en af årsagerne er, at legen er blevet medialiseret. Her har vi leg af nogle 1960, som Lego i hvert fald gerne selv vil forestille sig det, fra en brochure. Og det vi kan se, det er, at leg her handler om ingeniørkunst. Leg handler om at bygge, og ikke mindst bygge den virkelige verden, som på det her tidspunkt er ved at blive til i Danmark. Det er højhuse, det er veje, det er biler osv., som leg handler om, at man skal bygge. Og i en vis forstand kan man sige, at der var en vis realisme i den måde at afbilde børns leg på. Det handlede det i en vis forstand om, og men der måske nok er lige lovlig mange piger med på billedet her, i forhold til Legos normale målgruppe. Men det siger noget om, at det også er et promotion-billede, vi har med at gøre. Men som følge af medialiseringen, så er leg blevet noget andet i dag. Ikke noget fundamentalt anderledes, men alligevel noget anderledes. Her har vi Lego af nutiden, hvor leg ikke mindst er blevet til symbolske repræsentationer og manipulation med symbolske fortællinger. Så det gamle ingeniørparadigme i legen, der handlede om at konstruere, er til en vis grad her i det her tilfælde blevet erstattet af leg som fortælling. Det handler om at være med i fortællinger, at kunne manipulere objekter, og i den forstand har vi forladt den realisme, som prægede legen tilbage i 60'erne, til fordel for imaginære universer, ikke mindst hentet fra den amerikanske underholdningsindustri. Børn laver også rigtig meget andet end det her, men leg er ikke mindst blevet medialiseret, og en meget stor del af vores børns leg handler om at sidde ved medier og manipulere symbolske fortællinger. Et andet sted, hvor medierne spiller en rolle for vores kulturelle praksiser, det er på et område som tro. Nu er Danmark jo ikke det mest troende folkefærd, så vi opfatter normalt religion som noget, der befinder sig på sidelinjen. Men her er et billede af, hvad man kunne kalde den traditionelle forestilling om tro som kulturel praksis, gudstjenesten. Vi sidder bænket i kirken, og der er en mundtlig fremstilling, det er det mundtlige ord, der tæller. Det har fungeret i århundreder. Men også på det her felt er den kulturelle praksis forandret som følge af mediernes mellemkomst. Hvis man spørger, som jeg har haft en ph.d.-studerende til at gøre, til unge menneskers forestillinger om eksistentielle spørgsmål, spirituelle emner med videre, ja, så noget af det, de refererer til og gerne vil diskutere, det er populære kulturelle fremstillinger i medierne. For eksempel jo sådan noget som tv-serien Lost, som helt eksplicit spiller på sådan en form for New Age-retorik om forskellige fænomener. Og her bliver den type mediesymboler kulturelle referencepunkter for i en vis forstand en moderne form for religion. I hvert fald det sted, hvor man tematiserer, om der er mere mellem himmel og jord,
hvor eksistentielle spørgsmål i en eller anden forstand har en plads. Og man kan se, også i amerikanske sammenhænge, der er lavet studier af, at den type tv-serier er faktisk vældig gode til at være og danne forum for den her type diskussion. Blot et par eksempler for at demonstrere, at vores kultur er i forandring som følge af den her medialisering. Men hvad så med bogen og litteraturen? Her sker der også nogle meget betydelige forandringer. Og noget af det mest sådan håndfaste, man kan tage fat i, er selvfølgelig, at bogen er ved at ændre karakter, den er ved at blive til et digitalt format, skal læses på en e-bog osv., og dermed får ændret egenskaber. Og det skaber nogle nye muligheder for at tænke tekst og fortælling på nye måder. Vi kan gøre teksten forandrelig i forhold til de er også, man siger, behov, de placeringer, vi har i takt med, at vi læser dem. For eksempel med sådan noget som rejseguider, gradvist ændrer karakter og bliver interaktive i forhold til, hvor vi faktisk er henne i verden, når vi bruger vores rejseguide. Den kan blive sensitiv over for, hvilke ønsker vi har, hvor vi er placeret henne osv. Så selve bogen som artefakt er ved at ændre karakter. Men i en vis forstand er det blot, kan man sige, den synlige del af isbjerget af de forandringer, der finder sted. Ikke mindst kan man sige, at bogens livscyklus fra den bliver konciperet, produceret, den måde bliver distribueret på og endelig også forbrugt på, ændrer karakter. Og som følge af de forandringer i hele den livscyklus, der ligger i en bog, ja, så bliver også, hvad man kan sige, det sætter relationer mellem dem, der lever af at være i bogens verden, dem, der giver bogen værdi på den ene eller anden måde. Deres position bliver udfordret. Og man kan vel sige, at det på mange punkter, så er der nogle af de aktører, som hidtil har spillet en væsentlig rolle, ikke mindst sådan noget som boghandlere, ja, de har en meget vanskelig tid, fordi bogens livscyklus ændres, og dermed bliver de aktører, der er i spil, positioneret på andre måder i forhold til hinanden. Og man kan jo sige, at biblioteket jo på mange måder spiller en nøglerolle her, og måske ovenikøbet har været spillet en særlig central rolle i en dansk kontekst for de forandringer, der er i bogens livscyklus. Der sker også det, at ikke bare bogen, men i bredere forstand litteraturen, bliver en del af et større kulturelt kredsløb, som følge af, at man åbner op mod et mediesystem. Den transformation, hvor man kan sige, hvor medierne kommer til at spille en større rolle, også for bogen, og bogen i den forstand bliver digital og en del af et større mediekredsløb, den ændrer også på litteraturens status i det samlede kredsløb. På mange måder kan man sige, at selvom bogen jo indlysende altid selv har været et medie, ja, så har bogen som medie indtaget en særstatus i vores kulturelle liv. På mange måder kan man sige, så i undervisningssammenhænge, men måske også til dels i bibliotekssammenhænge, ja, så har bogen og litteraturen været et særligt medie, som stod udenfor, eller i hvert fald skulle behandles på en anden måde end de andre massemedier og andre former for medier. Men det vi ser i dag, det er i stigende grad, at bogen og litteraturen flettes sammen med den øvrige del af mediekulturen. Og at det ikke længere giver mening at se litteratur som noget, der om man skal sige, står helt uden for det eksisterende kredsløb, som jeg skal komme ind på. Og endelig kan man sige, at biblioteket er genstand for en betydelig forandring som institution, som jeg skal komme lidt nærmere ind på her. Men bare for at give en fornemmelse af, hvad forandringerne kan betyde for bøger, når de rykker ind i et bredere medielandskab, så har jeg taget nogle lidt, medgiver jeg, ekstreme tilfælde med,
men nogle gange kan jeg også sige overdrivelser fremme forståelsen. For hvad sker der, når bøger bliver en del af bredere populærkulturelt mediekredsløb? Ja, så kunne man for eksempel se på sådan noget som betydningen af, at noget bliver anbefalet i den bredere mediekultur. Vi kan allerede se, at sådan noget som sociale netværksmedier spiller en betydelig rolle for vores nyhedsforbrug eksempelvis. I stigende grad så er den trafik, der er på forskellige nyhedssider, altså Berlingske BDK, Berlingske Tidende, Politikken, Information, Ekstrabladet osv., en stor del af trafikken der kommer via anbefalinger, folk får fra andre i et socialt netværk som Facebook. Så det er ikke sådan, at vi kun kommer til politikken.dk ved, at vi logger os ind på lige netop det site, men vi kommer der ofte via andres anbefalinger. Og den forstand er vores informationssøgning blevet en del af, om så man siger, et mere sammensat netværk af relationer, vi har til andre mennesker, der anbefaler ting til os. Her er der så et mere ekstremt tilfælde, nemlig betydningen af, at den amerikanske talkshow-star Oprah Winfrey, at hun giver anbefalinger af litteratur i sit tv-show. Og her har vi Elie Wiesel's Night, som hun gav en anbefaling af i 2005 og 2006. Og det man kan se, det er, at det, at der kommer sådan en endorsement i det her tilfælde fra en, et kulturelt ikon som Oprah Winfrey, ja, det har en kolossal betydning for den opmærksomhed, folk tilgiver en bog som det her, som overnight blev rykket ud af at have været en beskeden, om så at sige, bog i forhold til læsertal, ja, simpelthen bliver en bestseller overnight. Et andet og lidt mere traditionelt eksempel på det er samspillet mellem film og romaner, hvor man kan se, her har vi Dan Browns Engle og Dæmoner, hvordan det havde indflydelse på salget i USA af bogen Engle og Dæmoner i forbindelse med, at filmen havde. Og igen ser vi et meget systematisk mønster, at man rykker en bog fra at have levet et relativt ubemærket liv, til at blive the talk of the town. Det er ekstreme eksempler, hentet fra en kontekst, som ikke umiddelbart er sammenlignelig med et dansk marked. Men det, som jeg egentlig først og fremmest vil bruge det her til, er at sige, at det her er et ekstremt eksempel på et bredere fænomen, nemlig at vores orientering mod litteratur i stigende grad bliver styret af de anbefalinger, vi får i forskellige mediemæssige sammenhænge. Det kan være radio og tv, men det kan ikke mindst være de forskellige sociale netværk, vi er på i Facebook. Men hvad så med biblioteket som institution? Hvad sker der her? Ja, der kan man jo sige, at noget af det mest fundamentale, der er sket de senere år, ja, det er jo, at det forhold, at alle samlinger gradvist bliver digitaliseret, og dermed i en vis forstand universelt tilgængelige, at de ikke længere er knyttet til det fysiske materielle produkt. Det er jo på den ene side, kan man sige, en unik situation, som gør biblioteket til en storleverandør af central viden til hele samfundet i et omfang, man ikke har set før. Men det betyder selvfølgelig også, at fordi alle andre institutioner også går ind og gør det her, ja, så kommer biblioteket i stigende grad i konkurrencesituation i forhold til en række andre informationsleverandører af både national og global karakter. Så man skal i stigende grad konkurrere med andre globale informationsleverandører, som er en helt anden type end den, man selv er defineret som, som sådan en mere kulturoplysende, kulturformidlende institution.
En anden vigtig ting, som følge af mediernes udvikling, er jo, at alle institutioner i stigende grad får en eller anden form for virtuel dimension. Det at være på arbejde er noget, man kan være derhjemme. Det at gå i banken er også noget, man kan gøre derhjemme, eller når man er på farten. Og det at gå på biblioteket er også noget, man kan gøre derhjemme, og man behøver aldrig sætte sin ben på det fysiske bibliotek. Det betyder så ikke, og det tror jeg er meget vigtigt at understrege, at det fysiske sted bliver uvæsentligt. Tværtimod, så er det vigtige snarere, at der skal ske en ny arbejdsdeling mellem det fysiske sted og det virtuelle sted. At man skal finde ud af, hvor grænserne går for, hvad der skal leveres virtuelt, hvad der skal praktiseres der, og hvad der med fordel bedre kan udfoldes i det fysiske rum. For selvom der sker den her medialisering, så er mennesker stadigvæk nogen, der har fysiske kroppe og er placeret i tid og rum bestemte steder og gerne kan lide at mødes. Så det handler om, det er at finde den her nye balance mellem at have en virtuel dimension og så have en fysisk dimension. Men det er klart, at det der bliver kompliceret med de nye medier, det er, at det er meget vanskeligere at afgrænse institutionen, biblioteket for omverdenen, sammenlignet med tidligere. Fordi når man er på biblioteket, kan man i virkeligheden være alle mulige andre steder også, fordi fra bibliotekets computer kan man jo lave alt muligt andet, og i den forstand være mentalt fraværende i forhold til bibliotekets ydelser. Så i den forstand skal der ske en ny arbejdsdeling i de rum, man har til rådighed. En anden vigtig ting i forhold til biblioteket, tror jeg, er, at man i stigende grad skal se sig som en, der også producerer stof til medier. Man kan sige, at tidligere har biblioteket ikke mindst været en, der sørgede for at formidle noget allerede produceret stof, nemlig bøger og litteratur osv. I stigende grad kan vi sige, at bibliotekerne har fået stillet nogle medier til rådighed, som gør, at bibliotekarer og andre aktører i biblioteksverdenen selv kan producere stof, kan publicere stof, og også kan gå ind og redigere forskellige typer af stof. Og det har at gøre med, at i stigende grad, så må vi også se biblioteket som et sted, der skal bringe forskellige mennesker sammen om de kulturelle produkter, man gerne vil have folk til at bruge. Så igen handler det ikke kun om at formidle information. Bibliotekets opgave bliver også i høj grad at skabe sociale relationer, få folk til at mødes om de forskellige kulturelle oplevelser, som de forskellige medier kan tilbyde fra bibliotekets side. Så i stigende grad kan man sige, at det også bliver bibliotekarens opgave at redigere, at være nogen, der faciliterer, at mennesker kommer ind og giver deres mening til kende, vurderer litteratur på forskellige måder. Og endelig, som jeg allerede har nævnt, så kan vi sige, at biblioteket spiller en væsentlig rolle i selve digitaliseringsprocessen i bred forstand, altså for selve omstillingen af bogen til et digitalt medie. Og det er vel ikke helt forkert at sige, at i en dansk sammenhæng, og måske også i en nordisk sammenhæng, der har bibliotekerne spillet en nøglerolle i forhold til at skubbe udviklingen fremad. Og nogle af de mere traditionelle aktører, forlagsbranchen med videre, har på mange punkter, altså er også til en vis grad gode årsager, været tøvende over for den her omstilling, fordi de ikke har haft nogen forretningsmodeller, der har kunnet håndtere den her omstilling. Men hvor den offentlige sektor på en helt anden måde har kunnet være driver i udviklingen og omstillingen af e-bogen, eller digitaliseringen, om det vil. Mere grundlæggende kan man måske sige, at det der er ved at ske, er en form for konceptskifte, som ikke kun kendetegner biblioteket, men som kendetegner en lang række offentlige institutioner de sidste 20 år, siger jeg. Nemlig, at man i stigende grad skal forstå det, man laver, som en form for servicevirksomhed over for nogle brugere. Man kan måske sige i lidt firkantet sagt, at i de gode gamle dage blev biblioteket måske ikke mindst
i sin egen selvforståelse identificeret med den bogsamling, man havde. Det var ligesom, hvad man havde på hylderne, der var biblioteket. Men i dag er det i langt højere grad den, om man så må sige, værdi, man kan give brugerne i form af, rådgivning med videre, der er afgørende for, hvad om man så må sige, om biblioteket som institution lykkes. Og der kan man sige, at biblioteket også gradvist er ved at blive sådan en form for medievirksomhed. Biblioteket er et medie, der skal få folk i tale, men som følge af, at medierne er blevet interaktive, så skal man også, om man så må sige, bringe folk i samtale med hinanden. Man skal inddrage brugerne, få dem til at være aktive omkring litteratur og anden form for viden, og bringe dem i samtale med hinanden, for derved at facilitere brugen af litteratur i det danske samfund. Så derfor kan man med fordel tænke biblioteket som sådan en form for mødested, hvor at bibliotekarer også på en måde bliver en form for journalister, eller i hvert fald redaktører, af de forskellige input, de får fra brugerne på forskellige måder, ikke mindst via internettet. Så man bliver på en måde også kulturformidler af det stof, som man før havde på hylderne, men som i stigende grad ligger i digitalt. Endelig vil jeg også pege på, at biblioteket skal jo også til at tænke på nye måder, i og med, at man har fået den her øgede modtagerorientering eller brugerorientering. Tidligere kunne man i vis forstand sige, jamen, den brug, der er af vores samlinger, jamen, den kommer af, at folk møder op og går hen og låner hos os. I dag vil man nok i højere grad stille krav om, at når missionen handler om at betjene brugerne på forskellige måder, ja, så skal det også, om så må sige, være hele befolkningen, der så at sige, kommer på biblioteket, enten virtuelt eller fysisk. Og der er en af de store udfordringer, som jeg ser det, at den eksisterende brugerskare til bibliotekerne er relativt, om man så må sige, ensidig. Der er jo lavet mange analyser, som er fornyende af brugerne af bibliotekerne, men en, jeg fandt for nogle år siden fra en undersøgelse fra 2004, der netop brugte nogle af de, kan man sige, nogle af mediebranchens værktøjer til at se på, hvem der kom på bibliotekerne, ja, der kunne man se, at når man lavede de her såkaldte livsstilsanalyser af, hvilke segmenter af befolkningen er det, der kommer på biblioteket, ja, så hvis man ser på de hyppigste gæster på biblioteket, dem der kommer næsten en gang om ugen, eller næsten en gang om måneden, ja, så er det, man kalder de moderne, fællesskabsorienterede segmenter. Nu er de i forvejen de stærke kulturforbrugende, så selvfølgelig er det ikke overraskende, at de også i høj grad kommer på biblioteket. Men i andre medievirksomheder, hvor man også laver den her type analyser, så vil man præsenteret over for det her resultat sige, ja, her har vi virkelig ramt en smal målgruppe rigtig præcist. Det, der selvfølgelig er dilemmaet her, det er, at den målgruppe, man rammer, det er bibliotekarens sociale spejlbillede. Så her er der en kæmpe udfordring i at tænke sig som en medievirksomhed, der skal nå et bredere publikum, at finde på nye formidlingsformer, som gør, at man når et bredere publikum. Min sidste bemærkning om kulturens og bibliotekets medialisering vil være et begreb, jeg henter fra en australsk forsker, der hedder Axel Bruns, som taler om, at vi bevæger os fra gatekeeping til gatewatching. Det er et, han generelt bruger om medieudviklingen, men det synes jeg egentlig også passer ganske udmærket på en informationsforledende institution som bibliotek. Hans argument er, at tidligere var vi i høj grad gatekeeper. Altså hvis vi tager sådan noget som hele journalistikken, nyhedsformidlingen, der var journalisten og redaktøren gatekeeperen, der sørgede for at kontrollere, hvad der kom gennem gaten, hvad der slap gennem ledet og ud til befolkningen. På samme måde kan man sige, at biblioteket har været en gatekeeper, en der sørgede for at filtrere, hvad der skulle på hylderne, hvad der skulle ud. I det nuværende mediemiljø,
er der kommet så mange aktører, der leverer information på forskellige måder, at ingen rigtig har en, kan man sige, central gatekeeper-rolle mere. Nogen har selvfølgelig en vis gatekeeper-rolle stadigvæk, men det er blevet mere distribueret, hvem det er, der kontrollerer, hvad der kommer ud i mediehavet. Og også i en vis forstand demokratiseret. Og som følge deraf bliver det langt vigtigere at ikke kontrollere, hvad der kommer igennem, men at give folk vejledning i, hvad der kommer igennem, og hvilken kvalitet det har, hvilken validitet det har, hvad man kan bruge det til med fordel osv. Så vi skal ikke kontrollere gaten så meget mere, som vi skal overvåge gaten og kvalificere folks adgang til, hvad der strømmer ude i det store mediehav. Så på den måde skal vi supplere den gamle gatekeeper-rolle, hvor det handlede om at sortere fra, inden det kom ud til folk, med at kvalificere det, som folk allerede har adgang til på forskellige måder. At give dem den mere værdi, at de kan bruge det til noget, der er mere meningsfuldt, og også kan sortere noget fra. Tak for ordet.